Den frygtløse kirke, hvor alt det onde foregår. Alt det onde. Alt det onde. Kom videre. Så går vi ind. Ja, det er noget hyggeligt bord. Hvor? Der er 2! Der er nogen, der løber. Hvor? Dem? Nej. Vi kan ikke finde dem. Hvor er de, mand? Hvor er det? Det står. Der er en. Den frygtløse kirke. Kom nu. Du skal være en zombie. Hvad skal I kalde mig? Den frygtløse vampyr! Markus, gå deroppe bag den der græssten. Og så skal jeg... Jeg kan ikke gå bag en gravsten. Jeg går altså ikke ind. Louise. Jeg kommer på en gravbombe. Og så kunne jeg ikke kigge. Markus. Nej. Det er frygteligt. Hvornår kommer vores held og redder os? Ja! Vores ædle spøgelse er der. Hvem er du, frygtløse mand? Der kommer og haver vores by. Frygtløse mand. Frygtløse mand i vægten der. Hvem er? Markus, jeg skyder dig, så kan du så falde om i græsset. Okay, vi skal bare lige finde over. 2, 3. Bang! Jeg skød den døde mand i fjeset. Eller hvor skød jeg ham? Der er han. Hvad laver den dumme mand der? På kirkegården her sker der alt. Hvor er han? Hvor? Er han? Jeg kan se ham. De smukke blomster. Jeg tager den på et godt skab. Superhelt! Du redder mig fra det frygtløse monstre! Hjælp mig!